sjæl. Er de berørt? Er alt for slappet stadig, vel? Her vi da. Kan jeg ikke høre? Hun skal det til. Fortæl. Her går det godt. Nu kommer herinde. Det går så godt. Det går så godt. En lille ting, som hun nok vil finde er trist, er sket for deres stof. En bagatel, den nye stille, er død og brinsker i sin himmel. Men hvor det så kommer herinde, så går det godt, så går det godt. Hallo, Jane. Hvilken ulykke. Den stemmer dog slået med din hjælp. Det var min sexte hest. Fuldblående smykke. Hvad er det dog ske? Fortæl. Alt gik så godt. Nu kommer herinde. Men det er jo den slags ting, der sker. Den var som en så ret som nogensinde. Det er den altså ikke mere. Mit unge liv. En endelig ende. Dengang der riget sådan brændte. Men bortset fra det, nu kommer herinde. Så går det godt. Det er dit. Hallo, Sofie. Hvad kan det sige? Jamen, jeg er hele sammen, der brænder. Fortæl mig så, min søde pige. Hvordan kan det dog høre hen? Jo, det er de principper, kommer jeg af. Den kan altså hen, og så kom den brand. Og hvad gør at den kun med branden? Så var det ikke, der kunne finde en brand. Ja, altså, hvor der var stor af vand. Og klokken, den var 7. Nej, der var nok 8 i aftenstunden. Der var hele slottet brændt, helt ned til grunden. Men godt, hvorfor det kommer jeg af. Så gør det godt. Ja, så godt. Hallo. Ja, så ser jeg. Så kommer så ud på og ved. Og slottet lyser. Jamen, hvad er det dog for en katastrofe, der er sket? Den ligger til på kammerherrerne. Det kommer her et telegram fra hovedstaden om, at et præst derinde helt havde... Det er fantastisk, at den kan ingenting andet trakten der. Skal du skrue ned for, så skal man stoppe en håndklæde her. Nu kan man nå en dæmpe. Fantastisk. Da der ikke fandt vand, så brændte både slot og stald og deres kind, men trods alt umage for at redde den. Ja, det er også det. Men bortset fra det, så kommer jeg og rente.